Det er slet ikke slut derinde, men hop, prøv lige at høre efter. Hop, Julius. Prøv lige at høre, drenge. For det første, vi skal ind og turde tage fat i bolden. Lad nu være med hele tiden at sådan lidt nipse lige ind og prikke til den. Tag fat i bolden og aflever den. Lad være med at gøre det så svært. Det er den ene ting. For det andet, vi skal holde noget mere afstand til hinanden, og når vi har bolden. Det hjælper ikke, at vi giver den til en, der står 2 meter ved siden.